Hej, mit navn er Chris. Velkommen til Ocean Dives YouTube-kanal. I dag der skal vi kigge en lille smule på bøjer. Det her er specifikt bøjer til undervandsjagt, men det gælder jo i virkeligheden langt, så kender man til almindelige bøjer, også hvis du er almindelig, kalder det almindelige sportsstykker. Jeg har pakket en masse forskellige bøjer sammen, som jeg har taget med her. Og ved du hvad, der er sgu så mange forskellige, så de kan ikke ligge på bordet en gang, uden at det hele det drukner i et stort orange hav. Så vi starter med en af dem her. Det her, det er muligvis den dyreste badebold, du nogensinde kommer til at købe. Det er en bøje fra Epsilon. Og den er rundt som en badebold. Den består godt nok af to dele. Den ser jo faktisk ud, som om den er blevet lidt gravid, den her. Men det er sgu, fordi jeg kom til at hælde lidt for meget luft i den. Anyway, der ligger en indblære ind under her. Og den blæser man op med luft, og så har du en yderblære her. Så det er faktisk en ret fed bøje i virkeligheden. Fordi det er sådan en bøje, der er... Den kommer til at holde i lang tid. Og hvis blæren går i stykker ind i, så kan du skifte den ud, hvis du endelig har lyst til det. Fælles for alle de her bøjer, som jeg flår op her lige om to sekunder, det er jo, at de har to funktioner. Den ene funktion, og det er den vigtigste, det er, at du kan blive set. Det er jo ikke nogen garanti for, at du bliver set, men det er din mulighed for at vise, at det herovre er i det her område. Så selvfølgelig skal du altid have en bøje med ud, når du dykker, snorkler eller dyrker undervandsjagt. På den her bøje, der placerer du et flag. Og jeg ved sgu ikke, om det virker i den virkelige verden, men lad os antage, at det virker. Der er to dykkerflag på markedet. Det ene, det er, man kalder det amerikanske dykkerflag, som er det herovre. Det bruger man ikke. Det er ikke et internationalt anerkendt godkendt flag. Det er til gengæld det her, der hedder signal A-flaget. Der er en anordning på bøjen, hvor du kan plutte den ned i der. Bum. Så er du markeret her. Den slæber du efter dig i en eller anden snor. Nu har jeg bare taget den snor med, der følger med i pakken. Alt det her, det følger med i pakken, når du køber en bøje. Og så er du sådan set klar til brug. Hvordan du sætter bøjerne op og sådan noget, det kommer vi til i en af de andre videoer lige om snart. Så, ud med en, ind med et par andre. Jeg skal se en gang her. Herover der har jeg en lidt større bøje. Det kalder man en torpedobøje. Og en torpedobøje som den her, den er egentlig lavet på samme måde som den anden. Det vil sige, at den består af en inderblære, så har du en yderblære på. Der sidder et flag på hernede. Og det, der er smart med en torpedobøje, det er jo, at den er torpedoformet, så den glider måske en lille smule bedre igennem bølgerne, igennem vandet derude. Og fordi den er lidt større, så giver den selvfølgelig også noget mulighed for, det var ting nummer to, du skulle bruge bøjen til. Den giver dig mulighed for at sætte nogle ting fast. Det kan være drikkedunk, det kan være en ekstra harpun, det kan være noget fishstringer, det kan være alle mulige mærkelige forskellige ting, du har lyst til at tage med dig ud. Det kan være dine bilnøgler, så du er sikker på, at der er en bil, når du kommer tilbage efter dykket. En lidt større bøje som torpedobøjen, den giver dig mulighed for at sætte de her ting fast. Den har vi i den her dobbeltlagsbøje, og vi har den også i en singlelagsbøje, som ligger nede på gulvet herovre. Bum. Ud med den. Bøje nummer 2,5-3 stykker. Den flade raft som den her. Den flade raft som den her, den giver dig endnu bedre mulighed for at spænde ting fast. Du har en masse muligheder med noget elastik herop. Du har øjerne her nedenunder også, hvor du kan sætte noget elastiksnor fast og putte dine fishstringer på. Sådan en som den her, den ligger også sindssygt stabilt i overfladen, så det kunne også godt være et rigtig godt bud på en god bøje. Og du sigter selvfølgelig efter at fange nogle store fisk, så du har jo brug for noget opdrift i overfladen også, som kan give dig mulighed for at holde på dine gode fangst derude. Ikke? Flad raft, den er her. Jeg er tilbage. Jeg skal se en gang. Vi har faktisk også to, det jeg kalder gummibåde. Det her, det er den lille gummibåde. Og fordelen ved at bruge en båd som den her, en raft som den her, det er jo, at du får en ret stor overflade, hvor du kan have en masse ting på. Og det er ikke ualmindeligt, når du bliver en lidt dygtig UV-jæger, at du har tænkt dig at måske have en ekstra harpun med ud, et spyd. Du har selvfølgelig noget drikkedunk, dine bilnøgler, alle mulige accessories, du kan have med ud, der kan lægge lygter ovenpå, hvis du er ude og lave natdykker i den stil der. Ikke? Så en raft som den her, det er en god idé. Som vi snakkede om, så var der nogle ting, du skulle bruge den her bøje til. Og den tredje ting, som du rent faktisk skal bruge bøjen til, det er, hvis du nu går hen og bliver træt, eller du bliver taget noget strøm, eller på anden måde har brug for at hvile dig, jamen på de lidt større rafts som den her, der har du jo mulighed for at nærmest at lægge dig hen over bøjen. Så hvis der er noget strøm, der tager dig med, eller du på anden måde er blevet træt, jamen så giver en bøje som det her der selvfølgelig noget nær den optimale opdrift, og det er også, deraf også beskyttelse i, i overfladen, der ligger og snorkler rundt ude. Og hvis jeg ikke fik sagt det, så har vi en bøje mere end den her, eller en raft mere end den her. Den er cirka dobbelt så stor, og det eneste, der mangler på den, det er jo en 10-hestes motor, og så har du en gummibåd. Det er derfor, jeg kalder dem lidt gummibåden, ikke? Den store raft er jo super fed. Den er ikke skide billig, for at sige det på godt dansk, men den giver dig selvfølgelig alt det, den her også giver dig. Masser af opdrift, masser af steder, du kan placere tingene på. Masser af fede muligheder for at få det helt rigtigt ud af det. Er den nødvendig i forhold til den her? Jamen, det er jo en god, det er jo et godt spørgsmål. Det kommer jo nok lidt an på, hvem man er, hvor man dykker hen af. Er det ude på det store hav i noget stærk strøm eller noget lignende ting? Jamen, så kan det da godt være, at det er det rigtige valg. Nå, anyway.
Der er tre ting, du skal bruge en bøjer til. Den ene ting, det er at blive set. Den anden ting, det er at have nogle ting på den. Den tredje ting, det er, at du kan bruge den til at lægge dig ovenpå den, hvis du bliver træt. Du skal selvfølgelig altid have en bøjer med, om du vælger den ene badebolden, eller om du vælger nogle af de der torpedobøjer, eller noget lignende, eller om du vælger en stor flåde, er mindre vigtigt, end at du har en bøjer med. Selvfølgelig skal du have en bøjer med. Det giver sig selv. Som sagt, det er jo ikke nogen garanti for, at der ikke sker der noget, men det er i hvert fald din garanti for, at du har gjort det, du skal gøre som dykker eller snorkler, og vist, hvor du er henne i verden, så du sørger for, at folk kan se dig i det omfang, de har brug for det. Det var en lille smule omkring bøjer. Hvordan du sætter din bøjer op, det kommer vi til en af de andre videoer. Så stay tuned, og ved du hvad, jeg glæder mig til at se dig på nettet eller på ting. Vi snakkes ved. Ha' det godt. Hej hej.